Jeg filmer sgu da. Det kamera, det får ingen i skolen, han lige. Michael, hvor er du henne nu? Jamen, Ebberbøv. Emmerhjem. Kan du fortælle far, hvilket land du er i? Guatemala. Guatemala-basen. kan jeg tage lyder? Ja? Kan jeg tage lyder? Om jeg kan tage et y? Om det kan optage lyd også? Ja, selvfølgelig. Ellers står jeg ikke og snakker, vel? Og jeg har med Michaels fangnummer. Det var ikke det. Hvad fanden er du løsladt? Hå? Er du løsladt der? Nej, men det er griseri. Det er køn, så er der jo filmet starten derovre.